de der sild der, der er en Bornholmersild, kast den, hvad I vil. Den er saltet fra vores af. Det skulle have været saltet i flere uger. Ja, det ikke. Der er en trap af den. Så er der en sild, som ligger i lage med lidt sukker, eddike. Den bliver kun bedre og bedre hen ad. Hvis I kommer igen i morgen over morgen, så bliver den bedre og bedre og bedre. Det er den, vi plejer at lave. Den er der også. Så er der en ganske almindelig sild, som var mor lavet den. Med lidt eddike på. Hvor der er bedre. Hvor hun tror. Så er der en kogsild. Den er kogt. Den har været saltet siden i morges. Og ikke skidt andet. Den skulle også have været saltet for en 3-4 dage siden. Grøntsaltet. Og så saltet om. Men det er den ikke. Den bliver, for nu vil vi næsten alle sammen deltage. Den er der. Den burde ikke være for salt noget af det. Men I kan selv putte lidt på. Ellers er der. Jeg håber, det smager.